Ja, fordi jeg har den her drøm, der ikke vil gå væk. Den kommer bare tilbage igen og igen og igen. Undskyld, men er det bare for at fortælle mig om dine problemer, du gerne vil med? Så skulle jeg specifikt netdate psykoterapeut, der får sparet 875 kroner i timen plus moms. Det er da fuldstændig vanvittigt at spørge om. Men jeg var lov til at fortsætte sig, uden afbrydelser. Bare afbryder kørselsbrugere altid så meget. Gabriel og Elias, jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bor jo stadig op på det der gamle sanatorium der. Kan jeg hjælpe? Jeg søger Evilio Thanatos. Hvem er du? Hans søn. Ja, jeg er også hans søn. Vi kunne godt bruge lidt hjælp fra. Far, han er virkelig ikke rask. Der er rigtig mange dyr. Men du skal ikke være bange. Det går ikke rundt på dem. Der er jo god plads. De er jo vant til at lægge æg, skal du tænke på. Ja, sagde du noget for meget, hva'? Vi øver os jo bare, indtil vi møder nogle piger, ikke? Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste der. Fy for sat. Der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. De døde alle sammen, dengang de fødte os. De gamle her, de kalder Evelio for dødens pølse. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Der var en høne. Den havde koklov. De er jo sindssyge i hovedet alle sammen op på det sanatorium. Hvis du rører fars ting en gang til, så rører du direkte i buret. Er det forstået? Hold kæft! Hold kæft, hold kæft, hold kæft! Han har da fået det fuldstændig forkerte ben ud af sengen. Vi må begynde at kommunikere med hinanden. Kommunikere med hinanden? Ja. Hvad fanden mener du? Og så skal vi også stoppe med at sove sammen. Nej, nu stopper det. Hvad nu, hvis der ikke er nogen, der gider være sammen med os? Den var god. Det er da et ganske udmærket udvalg. Så, nu kommer der en. Han har til os. Hvad var det? Det var bare en kanin. Der var et kraftstejle med en stor kanin.